Hej alle sammen og velkommen til den her video, og i dag så vil jeg fortælle om hvad der lige er sket, og jeg har lige holdt fast navn, det er derfor jeg har min politikostyme på, og så jeg blev i hvert fald dronning. Jeg kan prøve at vise mine kroner. De her. Og så er mit kontor i dag. Så har jeg sådan nogle plakater, som jeg kunne prøve at vise jer. Vi skal bare lige se, hvor de er. Og der er de. Først har jeg det her. Den her, det er sand fra en sandkasse, som der zoomer helt ind. Den har fået min skoleleder. Og så der en, jeg har fået min skoleleder. Og bare lige så I ved det, så alle de der plakater, dem har jeg hentet med en, der hedder Tim, men jeg kalder ham Kim. Shout out til ham. Han har en kanal, jeg ikke kan huske, hvad det hedder. Men når jeg har fundet ud af det, så skal jeg nok sige det til jer. Jeg kan lige vise jer de to andre. Så har jeg det her. Og så har jeg det her. Kan I se det hele? Ja. Det var mine plakater. Og så hvad har jeg ellers, som jeg kunne sige. Og så er min far også på et besøg i dag. Min mor kommer i morgen. Og så har jeg spist pølsehorn og slik. Og hvad har jeg ellers? Trænet lidt.
Er fy for? Er det bare Maria hørende der, eller hvad? Den har en kæmpe følehorn, eller hvad jeg skal kalde det. Okay, jeg bliver nødt til at se det her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er klart. Jeg håber, jeg kunne se det. Sådan der. Og det var dagens video. Husk at like, subscribe og alt det der. Og husk, hvis I ikke gider, så er det helt fint. I må også gerne lave et dislike, hvis I ikke kunne lide det. Og skriv mig i kommentarfeltet, hvis I vil høre noget mere om det her. Tak, og vi ses.